Hej, jeg hedder Ronja. Jeg mangler et sted at bo. Det her, det er mig. En gang der så jeg sådan her ud. Jeg har også set sådan her ud. Men i dag, der ser jeg mest sådan her ud. På mandag kører mig og alle mine ting til Jylland. Vi skal bo i Aarhus, men vi ved faktisk ikke rigtig hvor endnu. Jeg vil rigtig gerne bo i Aarhus C. Der har jeg boet før og været rigtig glad for det. Jeg vil helst bo sammen med nogle andre, og gerne med rigtig mange. Nu vil du nok gerne vide lidt om mig. Jeg læser journalistik, og her sætter du mig i gang med at kloge mig om dameblad i radioen. Det er mig, der er den lille. Når jeg bliver voksen, vil jeg gerne være udenrigskorrespondent i Rusland og i Østeuropa. Her får jeg lige lidt mere Putin. I min fritid er jeg spejder. Det her er forresten mig til spejder. Og så spiller jeg noget musik på min saxofon. Kan du hjælpe mig med at finde noget at bo i? Det håber jeg virkelig.